Så er vi vågnet her i lejligheden. Og det er en ny og spændende dag. Vi skal faktisk gå til Lübeck i dag. Vi bor faktisk lige i udkanten af Lübeck by. Det tager 12 minutter at gå ind til gågaden. Og det tager faktisk så lang tid at køre. Så vi kan så godt gå, og vejret er helt fantastisk. Solen skinner, og ja, det er bare så fedt, at der er så højt til loftet. Og det er så stort et soveværelse. Det er så vildt dejligt. Det er simpelthen så vildt at stå op her til sådan et mega stor lejlighed med så højt til loftet. Jeg kan se, at pigerne sover nu, der er større lukket. Tænker lige, at jeg skal lave noget spejlæg til dem. Ej, solen skinner herude. Vi skal altså lige se. Så starter en ny og dejlig dag. Det er altså bare idyl, det her. Så må jeg sige. Og her, Rasmussen, så er der morgenkaffe. Jeg går i gang med spejlæggene. Har du den? Den er altså lidt varm. Og så vækker jeg pigerne, fordi jeg tænker nu klokken 11, ikke? Vi skal snart have lidt ud af dagen. Spejlæg, det er lækkert. Ja. Skal jeg lige prøve at huske, hvor det sover henne? Ja, jeg synes, vi skal til at stå lidt op. Hvad er det for noget, du har i ansigtet? Jeg laver spejlæg nu, piger. Stå I så op, så vi kan komme ud og se lidt? Ja. Godt. Rasmussen, så elsker de alligevel hinanden, vores børn. De sover i samme værelse. Ja, det er sødt. Og vi har egentlig bestilt så stor en lejlighed, at de kunne få hver sit værelse. Ja. Og så ligger de alligevel i samme værelse. Ja, det er rigtig sødt. De grinede også så meget i går. Så det, de havde simpelthen en anden hygge. Ja, så sent som også var på et tidspunkt at sige, nu må jeg altså godt lige skrue lidt ned. Men hvor er det fedt, de hygger sig. Fordi de kan også sagtens være uvenner, som søskende kan. Ja. Og de har haft en periode, hvor de ikke havde så meget glæde af hinanden. Og så er det som om, så de begynder at få mega meget glæde af hinanden igen. Ja. Det er jo bare dejligt for os forældre. Ja. Ja. Og en gennemsigtig ørering, så lå jeg stoppet, fordi jeg tabte min i går. Ej. Og den er gennemsigtig. Okay, men det skal vi da nok lige være opmærksom på. Sofie, er det okay, at du får rugbrød med spejlæg på? Jamen, det er så helt svært. Okay. Det var de her natbuks, jeg fik af Candy. Ej, det er da søde, Sofie. Vi er nødt til at smutte over i supermarkedet. Vi bor heldigvis 2 minutter væk fra et supermarked. Vi har ikke noget smør. Og vi skal bruge noget fedtstof til panden for at kunne lave de her spejlæg, fordi ellers så hænger de jo totalt fast. Vil du med, skære? Ja, det vil jeg da gerne. Lad os gøre det. Malla og Fia, vi er nødt til at lige løbe over supermarkedet. Ja. Vi mangler noget at starte. Altså 2 minutter væk, vi løber lige over. Har vi ikke noget smør eller olie? Nej. Så kan vi lave spejlæggene, for ellers så hænger de fast. Oh my God. Så kunne du lige tage en til kaffe, mens jeg løser den kryds og tværs. Ja. Der er vi. God. Ej, der er. Sådan der. Og prøv at se, hvor fedt her, ikke? Så kan man spille bordtennis og simpelthen så fed en lejlighed. Så om aftenen, så spiller vi faktisk bordtennis her. Og så prøv at se, når man kommer herud. Simpelthen bare rent idyl her. Solen skinner, og prøv at se den her lille oase med alle de her hyggelige efterårsfarver, man kan sidde herude også og hygge sig. Ja, er det fuldstændig som om, vi er i London, skat? Jeg føler, ja, om London. Sådan en sidevej i London. De der hyggelige huse og, du ved, sådan en almindelig idyllisk vej i London. Jeg savner faktisk London. Ja. Jeg har faktisk været allerede inde og kigge på det der Airbnb. Nå, okay. Åh, ja. Så er vi allerede her ved supermarkedet, og jeg får simpelthen solen lige i øjnene. Wow. Ja. Det tager 2 minutter. At vi køber de her fingre til børnene, de her is. Ja. Det er meget sjovt, ikke? Ja, jo. Fingre. Og hvad har du fået på her? Ja, der er noget smør eller noget, vi kan starte med. Jo. Altså, der er ikke noget olie, vel? Jeg kan prøve at finde olie. Er det ikke lidt sundere, eller vil du hellere smøre? Olie, der. Ja, den smører godt. Ja. Eller osteskammel, jeg synes, den der eller den der? Den ser ud, jeg tror, den har vi da prøvet før. Så lad os tage den. Ja. Den anden, den har jeg bare til at se. Ja.
lige, hvad Thomas fandt. Det, det amerikanske sandwichbrød, og det har Malle snakket om meget, meget længe. Ja. Det aldrig er det rigtige toastbrød, vi får købt, fordi det ikke er det amerikanske. Så, nu får hun amerikansk toastbrød. Jeg håber, hun er happy. Skal vi gå og betale? Ja. At vi lige skal være søde ved Malle og Fia, de to små luksusdyr. Jeg tror, de lige skal have sådan en hver med karamel. Så bliver de så glade her. Kom, Sofia, nu skal du bare se, hvor søde vi har været ved jer to. Ja, der skal være med nogle gange med shampoo, og hun er lige badet. Nå, det må vi lige købe næste gang. Værsgo. Husk at ryste den først. Mor, de er købt de gode. Ja. Nu er vi også på ferie. Og så køber vi altså også det her. Pringles. Det er sodavandsis. Og Sofia, vi købte det her brød, Malle har efterlyst i 100 år. Amerikaner sandwichbrød. Så var det så det, man ikke kunne få i Danmark. Ej, det kan du faktisk godt. Fordi vi har købt det før, ikke? Ja, jo, jeg ved bare ikke hvor. Nej. Vi købte pegepølse og burgerboller. Til aften. Til aften. Og en pose kød til dig, værsgo. Nej, det er til vores burger, selvfølgelig, ikke? Nå, nu vil jeg altså gå og lave noget spejling. Vil du så her sætte det på toastbrød, eller vil du have det på rugbrød? For nu har vi også toastbrød. Rugbrød. Okay. Du kan også købe avocado. Jeg tror, jeg tager sandwichbrød. Okay, det skal ikke ristes eller noget, vel? Nej. Nej? Nej. Jeg tror ikke, vi har en rester, jeg ved det ikke. Så er der simpelthen morgenmad, spejlæg og gulerødder til os alle sammen. Og jeg håber, Malle blev happy for at se. Var du glad, Malle? Har du set det amerikanerbrød? Og Malle, så vil vi have fået. Malle, Starbucks. Ja. Er det ikke lækkert? Ja. Så hedder det tusind tak, mor og far. Vi er så glade. Tak. Selv tak. Kommer du, Malle, så vi kan spise og hygge os, inden turen går til Lübeck. Hvad synes I, vi skal se i dag? Jeg mener selvfølgelig Lübeck Centrum. Vi bor jo i Lübeck nu. Mm. Og jeg synes, vi skal til Farah. Hvor er du, Anne? Det er du. Det ligger ikke i Lübeck Centrum. Nej, det ligger jo... Skal vi en anden dag? Der skal vi til Hamburg for at komme i Sephora. Når mig og mor snakkede om det der marcipan. Ja, det er jo sjovt, at jeg er der ved det. Ej, Sofia, det er rigtig hyggeligt. Der er rigtig mange ting, der laver marcipan, og der er en rigtig hyggelig café, hvor man kan sidde og spise inden og få varm kakao. Og... Ja, det tænker jeg. Og så er der også en bestemt vej i Lübeck, hvor alle de fedeste tøjbutikker ligger. Altså sådan en rigtig shoppinggade. Så den tænker jeg også, vi skal prøve at finde i dag. Ja. Men ellers så synes jeg, vi skal lave en slags bucket list, hvor vi hver især kommer med et ønske i de dage, vi er her, hvad vi rigtig gerne vil se. Så vi når det hele på de 5 dage. Men det tager kun 18 minutter at gå derind. Ja, så vi går ind til centrum og går hjem. Solen skinner, vi får motion og får set meget mere, når vi går. Ja. Tak fordi I så med. Husk at abonnere, det er så vigtigt. Og så ses vi senere i dag. Hej.